Jamen, den vigtigste forandring ved at gøre den her skandinaviske organisation, det er, at vi samler 3 meget stærke lande i ét. Så vi organiserer os egentlig på samme måde, som vi hidtil har gjort, men vi samler os bare som et Scandinavian-team. Og grunden til, at vi gør det, det er for, at vi leverer mere og mere teknologiske løsninger. Vi er jo dominerende på AutoStore, har leveret mere end 90% af markedet i alle 3 lande. Men vi bygger mange teknologier omkring det, og vi vil også gerne ind og levere nogle løsninger uden omkring AutoStore til at håndtere mere end-to-end inden for lageret. Og ved at samle os i større teams, så har vi en meget større power og capability til at kunne gøre de ting. Det gør vi nu, fordi at vi synes, vi har bygget så stærke organisationer i alle landene, at timingen er rigtig, rigtig god. Og en anden årsag til at gøre nu, det er også, at vi har over 200 kunder af AutoStore i Skandinavien. Og det er jo også ambitiøse kunder, der gerne vil udvikle sig endnu mere. Så hvordan kan vi sørge for at give dem endnu mere værdi, end vi har gjort indtil nu? Vi har jo en del kunder, som jo også har Skandinavien som deres marked. Og de synes, det her er rigtig interessant. Fordi hvis de ligesom kan få den same look and feel, og måde at håndtere projekterne på, uanset om det er i Norge, Sverige eller Danmark, så ser de en stor værdi og gevinst i det. Hvis vi kommer ind med teknologier, koncepter eller løsninger, som man har udviklet i et land, som har vist, at det har været enormt lønsomt for vores kunder, og man har interesse i at prøve at udvikle det og levere det i de andre lande, så kan vi gøre det. Og det, der er vores store styrke i det her, det er jo, at i hvert land har vi jo stadigvæk en lokal organisation på service og vedligeholdelse og support og det hele. Så det betyder, at vi er meget tætte på kunden, uanset hvor i Skandinavien, at det måtte være, at det skulle udvikles. Hvordan vil jeg gerne have Element Logic skal opfattes som et år? Jeg vil gerne have, at Element Logic skal opfattes som en meget troværdig, kompetent og nærværende partner til vores kunder. Hvor man altid ser nogle mennesker, som forstår vores kunder, deres udfordringer, deres drømme, og er i stand til at løse dem på bedste vis.